se lo usi solo così. Så byg sit eget hus, dyrk sin egen mad, stort set. Okay, lave sit eget tøj, det er også. Dyrk jorden, det inkluderer køer og okser. Fordi okserne hjælper med at dyrke jorden. Og køerne giver selvfølgelig mælk. Så himmel, det er... Jeg vil bare lige berøre det her emne. Det er også noget, som står mit hjerte nært. Jeg kan ikke komme udenom det. Jeg har det i blodet. Det der med køer og i landbrug. Vi havde faktisk et møde i Radish, ELM-møde. Det er første gang, jeg var til ELM-møde. Det var meget interessant. Vi snakkede faktisk om mælk og landbrug. Det var stort set det, vi snakkede om. Men der var det også... Der snakkede vi også om vigtigheden af at producere vores egen mælk og dyrke vores egen ting. Så det er noget, som bliver taget op på og noget, som lederne i Eskom mener, at det er vigtigt, at vi snakker om og også kommer i gang med. Fordi der er forskellige grunde til det. Der er nogle hemmelige, som for eksempel bliver veganere, fordi de mener ikke, at vi skal købe mælk i butikkerne. Det er meget kontroversielt emne. Det er meget kontroversielt, da vi diskuterer det. Men anyway. Man kan sige, at det var Vajrasvandharma. Det er også Krishnas system. Som vi egentlig vi kan ikke følge det. Vi kan ikke følge Vajrasvandharma 100%. Men til en vis grad. Prabhupada han ville også, at vi skulle etablere. Han ville, at vi skulle etablere selvforsynende landbrug. Og specielt ville han, at grihastherrerne skulle bo der. Fordi det er meget nemmere at være familiefar og have familie på landet. Faktisk en myte. Folk siger, at i gamle dage, der havde man det forfærdeligt, og man arbejdede hårdt. Man fik ondt i ryggen, og man døde tidligere. Det er ren propaganda. Det passer ikke. Faktisk havde man det meget bedre i gamle dage. Det er, når gamle mennesker snakker om de gode gamle dage, så er det faktisk det er ikke helt forkert. Man havde det faktisk bedre i gamle dage. Og vi ved fra vedderne, at i Satya Yuga, der levede man længere, og man havde en højere livsstandard. Så kan man måske sige, efter industrialiseringen, som er, er det 2-3 år siden eller sådan noget, så var der måske en periode, hvor man ikke havde det så godt. Fordi man skulle arbejde. Ja, man har stadigvæk fabrikker, men dengang der var fabrikker måske noget lidt andet. Så man kan måske sige, at dengang så var der en periode, hvor det at arbejde på en fabrik, det var måske... Ja, igen, så de fabrikker og den industri, vi har her i Vesten, den er ikke den samme som det, vi ser i tredje verdenslande, hvor folk, der er en kender i Jacob Holt, American Pictures, dansk fotograf. Han tog nogle billeder fra, han tager billeder fra steder, både hos meget fattige folk og hos meget rige folk. Så han har taget nogle billeder, jeg husker, jeg så fra en af Coca-Colas slaveplantager. Tror det eller ej. Coca-Cola har slaveplantager i USA, hvor de har slaver. Så det er ikke blevet bedre. Vi gør ikke fremskridt. Men
Her i Vesten måske, så har vi fået en højere levestandard, men på global basis, så er levestandarden gået ned. Det er faktisk. Konklusionen er, at Hysner han har et system, som menneskelivet er beregnet for at følge Hysners system, som indebærer at blive afhængig. Vi er allerede afhængige af Hysner, vi er allerede afhængige af jorden, men den måde, vi er afhængige af jorden på i dag, den er ikke så godt. Vi ødelægger jorden, vi ødelægger vores fremtid, vi ødelægger vores børns fremtid. Men det er kun ved at forstå vores forhold til Krishna, at vi også kan forstå vores forhold til den her planet. Og Krishna, han siger Bhagavad Gita, yoga kshema vahami aham. Den, som overgiver sig til Krishna, eller den, som overgiver sig til mig, ham giver jeg, hvad han har brug for, og jeg passer på det, han allerede har, passer på, at han ikke mister det, han har. Så vi bør have tro på, at Krishna, han holder sit løfte, og giver os beskyttelse, nu snart er beskyttelse, det her også. Der er forskellige deiteter i løbet af dagen, som giver os beskyttelse. Følge det her vers. Keshava, han beskytter os om morgenen. Govinda beskytter os anden halvdel af dagen. Jeg er ikke helt sikker på, hvad det vil sige. Men det vil sige, ja, formiddagen eller sådan noget. Narayan beskytter os tredjedel af dagen, eftermiddagen, og Vishnu om aftenen, går jeg fra. Okay, så jeg har sagt noget. Er der nogle spørgsmål eller kommentarer? Jeg tænker det. Altså, jeg synes, vi er godt under. Hele vores livsstil, simpel livsstil og så videre. Men er motivet til at simpel livsstil, er det bare, at vi skal overleve? Hvad nu, hvis situationen var ikke, at hvis situationen var stabil og sådan lignende, så skulle vi ikke tilbage til jorden og praktisere livsstil, altså praktisere selvforsyning og så videre. Eller hvad? Det spørger mig. Ja. Hvis situationen var stabil, det kan måske se ud, når den er stabil. Hvis teoretisk set, det er ja. Stabil. Så er der ingen grund til det. Det er altså hele pointen er, at den er ikke stabil. Hvad er det? Det er set som tankeeksempel. Ja, ja. Ja, det ville jo være fint. Og så skulle vi ikke, så skulle vi ingen grund til at beskytte køer og dyre jord og det der dyre. Ja, det er teoretisk set, ja. Det er en teori, ja. Mm. Men det er bare en teori, fordi virkeligheden, den fungerer ikke sådan, at det er stabilt, og pengeøkonomien, at den bare er stabil. Ja, den er måske stabil, det virker som om den er stabil over en vis periode. Det kan da godt være. Min pointe her er, okay. At kontakt dybere, forstår det ene spørgsmål om dharma. Mm. At det er ikke så meget.
mig et spørgsmål om overlevelse. Vi overlever ikke, nogen af os. Det er helt sikkert. Og hvad er dharma for? Altså, dharma betyder sådan den måde, som kristne vil have. Vi skal fungere på den måde, vi tilbyder kristne på. Den måde, vi forbinder os med kristne på. Det virkelig handler om. At vi lever på en måde, hvor vi på det område, som bliver rent praktisk og så videre, der kapper forbindelsen til kristne, og vi bliver ikke kristne, hvis det er at leve på den måde. Men hvis vi selv praktiserer dharma, som i forbindelse med jorden er, at man giver tilbage til jorden det, man tager konsekvent, hver eneste støvflug, man tager, det returnerer man tilbage til jorden. Og man har køer, man dyrker ting, man beskytter jorden, man passer på jorden, man bliver kristen bedst af det. Det gør, altså vi får vores livsfornødenhed på en måde, så vi forøger vores kristne bevidsthed. Men på den anden, den anden måde her, hvor man udnytter jorden, og hvor vi separerer os selv fra jorden og så videre, vi gør, vi bliver mere materialistiske, vi glemmer kristne mere. For mig ser det er den virkelige ting, det er simpelthen bare vores dharma, det er ikke et spørgsmål om det er gode tider eller dårlige tider. Det er en ting, som ofte ser prædiket, at verden bryder sammen, nu må vi skynde os, og det er panik og så videre. Men spørg bare mig, det er ikke derfor, vi skal gøre det. Vi så det omkring år 1000 skiftet, det ikke? Der var sådan en bevægelse blandt hengivende, at nu bryder det hele sammen. Og... Nej, det er ikke lige det, jeg siger. Jeg siger ikke, at vi skal gå i panik. Nej. Kristus, han beskytter os alle steder, uanset om det er en eller anden, den anden situation. Men du så der i omkring os, Y2K-panikken, ikke? Og nogen brugte også som argument for, at nu skal vi så få gang i vores kobeskyttelse og landbrugssamfund osv. Men argumentet holdt ikke, fordi der skete ingenting. Og derfor så var der ingen grund til at vende tilbage til jorden, så der skete ingenting. Hvis det er det, der var grunden. Altså, det egentlige grund er det sådan set altid relevant, fordi det er dharma. Et spørgsmål om, religiøs pligt. Og jorden, det kan altid gå under. Ja. Ja, jorden går under. Ja. Det mener jeg også. Og hvis jorden ikke går under, så går vi under. Altså, det, det er spørgsmål om, om dharma, hvordan vi fungerer. Altså, hvordan kristne vil have, at vi lever. Det er hans anvisninger, så vi er bevidste om, fordi man bliver bevidst om, at det er kristne. Det er kristnes måde at gøre det på. Så når man gør det på kristnes måde, så tænker man på, hvorfor gør jeg det her? Det gør jeg, fordi kristne vil have det på. Så det er en god pointe. Jeg tror, det er en filosofisk lidt dybere pointe. Ja. Og man forstår, og det bliver ikke praktiseret, fordi man ikke rigtig, altså det bliver ikke rigtig prædiket op, og altså ligesom når man har et stykke, altså hvis man forstår rigtigt, så egentlig lige snart man har et stykke jord, så hvordan skal det behandles? Det skal dyrkes, det skal beskyttes, det skal altså bruges på noget rigtigt, måske ikke bare være en græsplæne. Det skal bruges til kristnes tjeneste. Men samtidig også, så er det, okay, man kan sige, hvis vi er klar til at bare tjene Hare Krishna og bare forlade kroppen, det er fint. Hvis vi er klar til det, men er vi klar til det? Et spørgsmål. Hvad skulle vi gøre? Jeg er ikke klar til det. Så det der er min pointe, er, at når samfundet, når penge og økonomien bruger sammen, så kan vi dyrke jorden, og så kan vi klare os uafhængigt af penge og økonomi,
Og det, en anden pointe det er også, at jeg siger ikke, at det er panik, det er det, jeg siger. Men at hvis man i ro og mag lærer sig og klarer sig uden, eller mere og mere uden penge, så kan man også på det tidspunkt, hvor når pengeøkonomien begynder at bryde sammen, så kan man også klare sig. Og ja, så det er jo fint at kunne klare sig. Og det er også, jeg tror også, at det vil have en stor effekt på andre mennesker. Og det vil tiltrække mange personer til kysten, hvis de kan se, at der er noget her, som kan leve i harmoni med naturen. Ikke bare når pengeøkonomien bryder sammen, men selv nu er der mange, der er mange uden for Island, som er mere avanceret på det her område, som allerede har begyndt at se. Og selvfølgelig der er mange argumenter også. En anden point er, at det er meget mere, det ved vores, en meget mere behagelig og fredfyldt livsstil, når det er jorden. Altså frisk luft og motion i form af naturligt. Og man behøver ikke at gå i fitnessstudiet, hvilket man betaler for. Samtidig får man noget ud af det også. Men der er også en ting, som når jeg sådan ser, hvad det er. Det er over 30 år, ikke? Og vi er ikke kommet tættere på det her. Det er blevet mere og mere baggrunde. Hengivning generelt, altså den måde, de lever på det her, det er mindre og mindre at gøre med den naturlige livsstil, som er vores livsstil. Der bliver snakket om det, og man siger, at nu kommer det snart til det. Men det gør det ikke. Det bliver mindre og mindre og mindre for hver år i år. Hvis man bare prøver at se, man kan også se, at der er nogle steder, hvor der sker noget, men generelt set. Så gør det ikke. Det er sådan. Lige pointet er det, fordi at vi har det filosofiske forståelse af, hvorfor. Altså for mig set, så er det dharma. Så det er ikke et spørgsmål om, det er gode tider, dårlige tider, eller noget. Det er sådan, at det siger vores dharma. Men vi tager så bare til en ren materiel. Noget, som egentlig rigtig er helt forbundet med krisen og krigsomvæsttid, men det er sådan, det er en god måde at klare sig på, og måske også en god måde at præge på. Så, men, det står ikke helt ind. Det er en dybere ting. Med. Og vi ser det ikke ske. Vores, nu er vi lige været i Indien meget på at vende af, så der er nogen, der laver lidt der. Altså, vi burde svare mig lidt på nogle private hængige, sådan noget. Det eneste område der, det er jo helt ikke ud på grænsen. Jeg har hørt fra en hovedkollega i jeres institut derovre, at de leger det meste af landet ud til bønder. Jeg tror, at det tal, jeg hørte, var, at de sprøjter de marker der 42 gange. Thank you.